YouTube. Jeg laver en YouTube-video, og ja. Jeg skal lave det her spil her. Jeg skal køre i USA. Og det her det er nyt på kanalen. Helt nyt. Og det skal jeg lave, og jeg skal spille multiplayer. Og ja. Jeg klarer en mission hver per video. Hver episode. Det her det er episode 1. Jeg har en grøn lastbil. Jeg skal køre med noget. Skal jeg lige finde et job eller noget, tror jeg. Jeg skal lige efter lidt gang. Har jeg kartkørende? Det er bare højt. Der kommer sådan en lille, lille besked. Så kan jeg lige Der er ikke en skid. Er der ikke noget der? Yes. Så skal jeg kort og finde noget last. Jeg kan køre over til jeg skal lige finde en gang der. Over til det her. Nej, jeg skal ikke finde en gang. Hvordan jeg kan jeg køre over for det her, det jeg skal finde en gang. Er det ikke en? Oh, der er noget sådan en lille engang. Jeg kan ikke sætte den der. Sæt den bare herover. Der. Så. Thank you.
så kører jeg derover, og så slukker jeg videoen lige, ja. Nå, det var fordi, du var blødt? Nej, nu må jeg gøre noget dumt. Hvad kan I så ligge på? De sagde, det var så varmt at ligge på det. Ja, jeg laver videoer, og nu er der mange, der snakker, mand. Ja, nu er der ikke nogen, du snakker med. Jeg skal køre det over, du skal køre det over, de... Jeg vil have spillet til her.
stærkt, jeg kørte ikke lovligt der. De var helt vildt stresset. Det var ikke bare den der pige. Så skal jeg lige lave en lastbil. Hold da, der meget. Så skal jeg køre over til den der. Thank you.
færdig. Så kan vi gå til level 7. Jeg skal klæde det her ud, så stop den her. Jeg siger hej hej folken, og jeg håber det bliver en rigtig god video. Og hvis I kan lide videoen, giv like, og hvis I kan ikke lide videoen, giv dislike. Og hvis jeg ikke abonnerer til mig, og abonner til mig. Og hej hej. Hej hej.